Hej, velkommen til webinaret Hybrid undervisning, der virker. Vi er virkelig glade for at se, at der er så mange af jer, der har fundet tid til at deltage her i eftermiddag. Mit navn er Trine Østergaard, og det er mig, der vil styre chatten. Der er lige et par ting, jeg vil fortælle om, hvordan vi afholder webinaret. Selve webinaret, altså oplægget, vil tage ca. 40-45 minutter, og derefter vil der så være plads til spørgsmål. Men I skal endelig stille spørgsmålene løbende i chatten, så skal jeg nok prøve at samle op på dem alle sammen. Og skulle jeg glemme nogen, så skriv det endelig bare lige igen. En ting, I skal være opmærksom på, når vi bruger chatten, det er, at der er cirka 30 sekunders forsinkelse. Det er ikke noget, I vil mærke, men I vil måske mærke det på den måde, at jeg svarer ved, at jeg ikke kan svare, eller mit svar kommer ikke til jer så hurtigt, som I måske gerne vil have. Og nu vil jeg give ordet til Morten Bylov. Han er mangeårig underviser på STX, og lige nu forsker han i hybridundervisning og kollaborativ læring. God fornøjelse. Tusind tak, Trine, og jeg har glædet mig hele dagen til at fortælle, hvad jeg har fundet ud af. Men inden jeg gør det, vil jeg rigtig gerne have, at I, dem, der mangler at gøre det, går ind på menti.com og skriver koden 94581164 og angiver, hvilken situation I forventer at stå i her indtil jul. Og det gør jeg, fordi at det giver mere interessante, kan man sige, debatter og spørgsmål, måske også, hvis jeg ved noget om jer og hvilken situation I står i. Vi kan se allerede nu, hvis I kigger på de data, der er kommet ind fra de 109 første, at der er ikke ret mange, der er ude i hybrid undervisning i den næste uges tid. De fleste af os, vi er taget hjem og går online fra nu af. Men bliv endelig ved med at taste ind. Det, der er essentielt, det er, at vi kan se, at hybrid undervisning bliver af vores fagforening formand her af Thomas Kemper, anset for at være umulig. Og så kunne vi jo lige så godt slukke og så gå hjem nu. Men hvis I ser på det citat, der står dernede, umuligheden, og det er altså i hybrid undervisning, består ganske enkelt i, at man som lærer ikke kan forberede sig til at levere to samtidige og meningsfulde didaktiske undervisningsforløb med etablering af tæt kontakt til både de elever, der sidder hjemme bag skærmen, og de elever, der er fysisk til stede i klasselokalet. Man kan sige, at hans konklusion er fuldstændig rigtig, hvis at det havde været hybrid undervisning. Det, Thomas beskriver, er det, vi kalder parallel undervisning, altså hvor man skal være, kan man sige, to steder på samme tid. Og det er utrolig psykisk udmattende, og det er demotiverende for underviserne, og også eleverne naturligvis. Det, jeg gerne vil fortælle om, er noget lidt andet, altså den forskning, der findes i det, man i forskningsmiljøerne kalder hybrid undervisning. Hvis vi nu forestiller os, som tankeeksperiment, at vi sidder i foråret, måske bare efter jul, og har en lang periode med hver tredje eller måske hver anden elev hjemme, så er det for mange til, at vi bare kan lade stå til og sige, at de ikke kan være med. Så det kan godt være, at det bliver anstrengende, og det bliver en udfordring, men så vidt jeg kan se, og også af de artikler, jeg har læst mig igennem, kan jeg ikke se, at der er nogen måde, vi kan komme udenom, at vi skal rekonfigurere vores undervisning på en eller anden måde, hvis vi overgår til, at så mange af eleverne de sidder hjemme. Så altså, hvis hver tredje elev følger undervisningen online hjemmefra, hvad gør vi så? Og det vil jeg prøve at give nogle bud på. For at kunne gøre det, så vil jeg først sige noget omkring, hvad er hybrid undervisning? Give nogle definitioner, lave nogle forskellige eksempler på det, og se på, hvilke udfordringer der er. Fordi for at vi kan løse de problemer, der helt sikkert er ved en hybrid undervisning, så skal vi forstå de problematikker, der ligger i det. Derefter som det tredje vil jeg se på, hvilke muligheder man kan finde i den litteratur, der eksisterer, og i de undersøgelser, jeg selv har lavet. Det er sådan, at meget af det, jeg siger i den del, der handler om mulighederne, og sådan set også i det, der handler om udfordringerne, det er hentet fra et bogkapitel, jeg har indleveret her for 14 dage siden til en Springer-udgivelse sammen med Peter Goodyear og Aisha Moore, som kommer ud i foråret. Men altså, I får allerede konklusionerne i den her anden halvdel. Det tredje opsummering vil prøve at se på, hvad der virker. For at gøre det muligt, er den model, som er over til højre på jeres skærm, meget vigtig at forstå. Den er udviklet af Peter Goodyear og Lucilla Calvaro, og den består meget simpelt i tre design-dimensioner. Det sociale design, som er den måde, man organiserer
undervisning på social? Altså, hvem har ansvaret for hvad? Hvilken uddelegering er der sket? Er det i gruppearbejde? Er det i breakout rooms? Hvor er det, vi er henne rent socialt? Så er der det epistemiske design, som er de øvelser, opgaver, aktiviteter, kan I se, det lapper ind over, som man forestiller sig, at eleven laver. Det vil sige, at det epistemiske design er det, vi som underviser didaktisk kan generere. Det teknologiske og rumlige design er de teknologiske ressourcer, eller det rum, som vi har at agere indenfor. Nu kan vi se for eksempel i dag, det vil jeg komme tilbage til, er der kommet en opgradering af Teams, som mange af os arbejder i. Det er jo en ændring af det teknologiske rum, altså det teknologiske design, som vi arbejder indenfor. Definitionen af hybrid undervisning. Ser på det, som vores GL-formand sagde, så var det en sammensmeltning af undervisning på stedet, altså foran en tavle for eksempel, som der er i illustrationen her, og så at der er nogle elever, der er hjemme. Den overlappende del gør, at det bliver hybridt. Og det er sådan set også rigtigt nok, at det er, når vi har forskellige rum, vi underviser i på samme tid. Men hvis man skal have en, kan man sige, mere konstruktiv forståelse af, hvad hybride rum giver af muligheder, vi er helt klar over, at de også giver nogle begrænsninger, så bliver vi nødt til at tale om det i nogle dimensioner. Og her har jeg valgt at udskille, man kunne tage mange forskellige, men den analog over for den digitale. Det er vel sådan i dag, at vi alle sammen faktisk hele tiden er både analog og digitale. Altså vi går med vores smartphone, vi har vores computer, vi har måske et smartwatch. Vi er hele tiden digitale, samtidig med, at vi er analog. Så hvordan vi får det til at smelte sammen, også i elevernes læringsrum, det er et af de spørgsmål, som man kan stille, når man vil designe for hybride læringsrum. Så er der dimensionen formel over for uformel. Når vi er i et klasseværelse, når vi er inde i en formel læringsarena, så gælder der nogle bestemte regler. Det er noget helt andet. Det kender vi alle. Alle os, der har børn, kender det, at når børnene så kommer hjem og sidder måske og spiller et spil, som i virkeligheden er et læringsspil, måske hvor de skal løse gåder, jamen så gør de det inden for en uformel logik. Det, der sker i et hybridt læringsrum, det er, at man kæder de to sammen. Altså, at det smelter sammen til noget nyt, som både samtidig er uformelt og formelt. Vi har jo set mange af os tidligere på året, hvordan at politikere de også lige pludselig bliver forstyrret, når de sad og skulle svare på spørgsmål hjemme i deres dagligstue. Og den sammensmeltning sker altså også for vores elever. Den skal vi forholde os til. Så er det synkrone overfor det asynkrone. Det, der sker lige nu og her, som er synkront, kan kobles med det asynkrone. Det er ikke sådan, at, og det vil jeg vise senere, hvordan man kan bruge, at man behøver at vælge, at det hele skal være synkront, eller det hele skal være asynkront. Og det betyder ikke, at der er tale om blended learning, altså hvor man har en indledning, hvor eleverne de kommer på stedet, og så har en lang periode, hvor de er online. Her taler vi om en situation, hvor der er et mix af nogen, der er online, og nogen, der er on-site, men stadigvæk, at man kan inkorporere synkrone og asynkrone dele i den undervisning. Den sidste dimension er sådan meget Dewey-inspireret. Vi har en praksis, altså en gøring, en handlekompetencedimension, og så har vi en vidensdimension. De to ting skal vi også tage koblet på en helt, helt anden måde, og det kan vi gøre, når vi har nogle andre læringsrum, og det vil jeg også vise. Så pointen i den her figur er altså, at vi ser nogle grænser, der udviskes på en lidt anden måde, end det, som GL-formanden talte om, hvor det var rent parallel undervisning. Så hvad er udfordringerne? Det er den næste store blok, jeg vil prøve at folde ud. Og der er rigtig mange udfordringer. Jeg har været ude og lave over 100 interviews, lavet spørgeskemaundersøgelser. Der var en allerede i chatten, der nu har spurgt til, hvilke hvad hedder, datakilder jeg har. Og der er det primært et litteraturstudie. Alt det, ikke får at vide, det bygger på. Men jeg har også selv været ude og lave undersøgelser de seneste måneder, primært i oktober og november. Så det, som vi kan se her, hvis vi tager på udfordringerne for eleverne. Den første er helt basal mangel på nærhed. De elever, jeg selv har undervist i dag, sagde, hvad var det værd, eller da jeg spurgte dem om, hvad det værste var ved at være hjemme igen, det var den her mangel på nærhed, den her mangel på kontakt, som de helt klart mangler, og som fordi de har en erfaring fra foråret, jo refererer tilbage til. Det er den ene, kan man sige, social design ulempe. Så er det det med vejledning. Nogle undersøgelser, blandt andet dem, der er udført af DA og E-videnscenteret i juni, viste, at underviserne giver mindre personlig vejledning, altså til den enkelte elev. Det overraskede mig, men det er det, undersøgelsen de viser.
Hvis vi går til det epistemiske design, altså hvilke opgaver, hvilke måder vi tænker didaktisk, hvad er det, der skal ske i undervisningen, så er der gennemgående, også i mine egne undersøgelser, et feedback fra eleverne om, at der mangler variation. Det, jeg får fortalt, det er, at de fleste undervisere, de laver en sekvensering, der hedder, vi indleder, altså at læreren indleder, derefter arbejder man i breakout rooms eller i teams på andre måder, og til sidst så afrapporterer man. Den sekvensering virker for den enkelte underviser varieret, men hvis man har 4 eller 5 lektioner i løbet af en dag, siger eleverne, så er det jo ikke varierende, fordi det er præcis den samme rutine, man kører igennem. Og der vil jeg give nogle bud senere på, hvordan vi kan variere yderligere, uden at vi skal, kan man sige, anstrenge os mere eller bruge mere tid på forberedelsen. Det, de også siger eleverne, det er indflydelsen. Flere undersøgelser har vist, at den indflydelse, eleverne har på undervisningen, når vi går enten over fjernundervisning eller hybrid, bliver meget, meget mindre. Og det er måske fordi, i hvert fald da vi var i panikfasen og i overlevelsesfasen, som man kan sige var op til sommer, og måske også lidt hen over sommerferien, der er man måske ikke så åben som underviser for at lade eleverne gå ind og påvirke, hvad det er, der skal ske, for man har lagt en meget rigid plan på grund af det teknologiske design, som fra elevernes synsvinkel har fungeret meget håndholdt. Altså i mine egne lektioner har jeg samtidig elever til at sidde med deres mobiltelefon eller deres computer og filme for dem, der er hjemme. Altså sådan, at de er deres buddies, kan man sige. Men det giver jo ikke god lydkvalitet. Så eleverne synes, det er en udfordring med det teknologiske stadigvæk. Det, som også nogen siger, det er, at den virtuelle undervisning, den er ineffektiv rent læringsmæssigt. Brug masser af energi. Vi sidder der. Men hvis man kan mærke til, for eksempel, hvor ofte der bliver gabt, det sad jeg og så i dag i min egen undervisning, og det var skræmmende, fordi de sidder hjemligt måske, og de er foran skærmen, så der bliver simpelthen gabt mere. Der bliver ikke brugt deres hjerne så meget. Det er den ene side af det. Men på den anden side, så bruger de deres hjerne utrolig meget. Det er bare til noget andet. Her har vi et eksempel fra et citat, hvor det er Christoffer, der siger, hvad gør vi? De er kommet ind i et breakout room i Zoom. Så siger Magnus, har ingen idé, tjekker lige lektio. Tilbage til Christoffer. Yes, vi skal se en eller anden video, men hvad skal vi aflevere? Selv her i november fortalte eleverne mig, da jeg var ude på de her 3 gymnasier, at de oplevede ofte, at underviserne glemte at give de rette materialer med ud i breakout rooms, eller i det hele taget, når de lod eleverne arbejde selv. Det er nogle andre rutiner, og derfor er det meget forståeligt, men den stilisering af elevernes arbejde, når vi, kan man sige, mister dem af syne, tror jeg, vi kan finde nogle gode måder at håndtere på endnu mere professionelt. Jeg ser, hvor mange af jer har fuldstændig styr på det, men det var altså det, eleverne sagde alligevel. Prøv lige at høre et ganske kort citat fra 2 elever, der beskriver det. Det var lige et sekund, så får jeg musen hen. Jeg synes også, problemet nogle gange var, at alt efter hvilken lærer det var, så var det forskellige altså platform, de gerne ville kommunikeres til på. Altså, så man skulle hele tiden tænke, okay, hvilken lærer er det? Hvor plejer den her lærer at kommunikere hen? Okay, jeg må hellere skrive her. Og så hvis man kom til at gøre det forkert, for eksempel at skrive over first class til en lærer, som næsten aldrig tjekker first class, så kunne der jo gå mange dage, inden de svarede, og så sidder man der og kan ikke rigtig komme videre med et eller andet, eller kan ikke rigtig bruge svaret sådan noget, inden de kommer, fordi der er gået for lang tid. Godt, og det jeg ville med det, det var selvfølgelig at fortælle lidt om, hvor kompleks en situation eleverne også står i, fordi vi hver især som undervisere har vores strategier til, hvordan vi håndterer det her. Og det betyder så også, at der fra de elever, jeg har interviewet, lyder et suk, eller lyder en appellering til, at vi skal koordinere i endnu højere grad, end vi gør nu. Og det er næsten ikke til at tage, når man står og underviser, at vi også skal man sige, koordinere yderligere, specielt i en situation, hvor man prøver på at klare sig igennem. Det billede, jeg har sat på nu, skulle illustrere, hvordan eleverne selv arbejder med at håndtere de udfordringer, de har. Her er en telefon, som bliver holdt hen over. Der filmer de til en elev, der er hjemme og følger undervisningen hjemmefra, og der bliver peget ud, hvad der skal lægges mærke til på det her. Altså, at de selv opfinder nogle hybride løsninger på de problemer, de har. Hvis så går fra eleverne og over til underviserne,
Så kan vi sige, at der er endnu flere, fordi vi har nogle andre forpligtelser, så er der endnu flere udfordringer her. Hvis vi tager det sociale design igen, så kan man sige, at den, som jeg hører oftest, den udfordring, jeg hører om oftest, det er det her hyperfokus eller udmattelsen. Zoom-fatig er der nogen, der kalder det. At man simpelthen bliver nærmest grædefærdig, når man har undervist 2 eller 3 blokke. Og det er en seriøs tilstand, som jo er blevet dokumenteret masser af gange, at man bliver så udmattet efter at sidde foran skærmen og have talt til ingen i virkeligheden, og følt sig måske som en, der bare talte til en genstand i lang tid. Så den udmattelse skal vi håndtere. Uklarhed omkring roller, og det er ikke bare, kan man sige, mellem eleverne og en selv, men også imellem kolleger og en selv, og imellem, kan man sige, de didaktiske, lærere, vi har, som er specialiseret i IT-didaktik. Den uklarhed, synes jeg, mange steder, man har gjort fantastisk meget for at lave nogle miljøer på skolen, der har kunnet håndtere. Men der er også nogle lærere, der siger i undersøgelserne, at der stadig er et problem her. At de ved ikke, hvem de skal gå til, hvis de har, kan vi sige, små tekniske problemer. Nede i det teknologiske rumlige design, det går i virkeligheden lidt over det psykologiske også. Jeg har set Thomas Ryberg op fra Aalborg Universitet. Han taler om det at være skærmtrovert. Altså ikke være introvert eller være ekstrovert, men at være skærmtrovert. Nogen, der elsker at være på skærmen. Men det er vi jo ikke alle sammen. Nogen af os har svært ved at sidde foran en skærm og føle det nærvær. Fordi nærværet kommer ikke af sig selv. Det kommer kun igennem nogle aktiviteter, som vi kan lave. Så er der over på det epistemiske design. De variationer, som vi gerne vil lave, vores egne, som underviser, vores egne forventninger omkring variation, er måske i virkeligheden noget af det, der hæmmer os allermest, specielt hvis vi ikke har redskaber til at gøre det på en let overskuelig måde. Og så er der de didaktiske erfaringer og normer. Det er det, der kommer måske allermest af, det er at sige, jamen, jeg mener, god undervisning er sådan her. Altså har nogle bestemte værdier for, hvad god undervisning er, og derfor har man svært ved at se sig selv i rollen som en, der laver noget, der er dårligere end godt. De normer skal vi måske twiste, men ikke, kan vi sige, for at få niveauet nedadgående, som der er nogen, der taler om, efter min mening. Det var udfordringer for undervisere og elever. Forleden dag, da jeg holdt et oplæg for Teknisk Gymnasium i Aalborg, svarede de på det spørgsmål om, hvad der var det værste lige nu. Sådan her. Der var 48 svar, og de gik stort set alle sammen, sådan som I kan se på skærmen nu. Det at have fokus flere steder er noget af det hårdeste ved hybridundervisning. Og så huske de elever, der sidder hjemme. Der er mange undersøgelser. Her er en undersøgelse fra Korea, hvor man har spurgt 343 studerende, college-studerende, omkring, hvordan de så på det. Og de sagde, at underviserne havde en tendens til at fokusere på den ene af de to grupper, altså enten dem, der var her, eller dem, der var hjemme. Underviserne forsøgte at få de to grupper til at fungere synkront, med den konsekvens, at den gruppe af studerende, der var til stede i lokalet, kom til at kede sig. Så det tyder på i de artikler, jeg har læst, det er, at der er altså et problem her omkring det at få det til at følges ad, uden at udmattes. Noget andet, mange siger, humoren forsvinder. Det er ikke sjovt på nogen måde, ikke at kunne følge hinandens kropssprog, ikke at kunne fortælle en joke og så bruge kropssproget samtidig med. Og det ved vi også som undervisere, der er man jo til stede med hele kroppen. Så humoren forsvinder. Kæmpe udfordring. Alle de her udfordringer her har jeg struktureret i et skema, som I kan se inde i min artikel, som jeg linker til, eller som I kan se et link til i præsentationen her, når den kommer ud. Så altså, der er 3 designproblemer eller udfordringer. Så er der et spørgsmål til jer. Hvad ser I som den største udfordring ved hybridundervisning? Og det er uanset, om I har prøvet det eller ej, så kan godt tænke mig, at I går ind på menti.com, går og bruger koden 94585164. Har I gjort det? Prøv med 3 ord at beskrive, hvad er den største udfordring ved hybridundervisning? Og imens I gør det, så vil jeg lige tage et glas vand og se, hvad I skriver.
Det er jo meget forventeligt, at nærhed, kontakt, fokus er noget af det, som I nævner allerflest gange her i den her ordsky, som er lavet på Menti. Nærværet kræver, og det vil jeg så give et bud på lige om lidt, kræver jo måske en lidt anden didaktik, og måske at vi også lærer at slappe af på nogle ting, når vi er i den situation, vi er i. Jeg vil jo lige sige for Trine, som har siddet og fortalt mig nu her, at der er livlig gang i chatten, det synes jeg er fantastisk, og at der er mange gode råd også at hente der, så tag endelig fat i dem også. Når vi taler om nærhed, har Thomas Ryberg, som jo altså professor oppe i Aalborg, en måde at tale om den her nærhed på i undervisningen, hvor han siger, jamen det, at vi er til stede i kød og blod, det han kalder kødhed, måske i virkeligheden ikke altid er det samme som nærhed. Og vi skal bort fra at tænke på, at det kun er, når vi er til stede fysisk sammen, at vi kan have nærhed. Og det er jo klart, det er jo hans job, for det er jo det, han forsker i. Men der er den pointe i det, i hvert fald når man har observeret så meget undervisning, som jeg har, at der er jo en bagerste række i rigtig, rigtig mange lektioner, hvor der sidder elever, og i hvert fald ikke har nogen nærhed, og ikke har nogen følelse af nærhed med underviseren. Så det at idealisere den undervisning, der er til daglig, det ved I jo også godt, I har også garanteret oplevet elever, som ikke er fuldt motiveret, og slet ikke altid jo selvfølgelig. Ikke? Så vi skal bare passe på, tror jeg, når vi begynder at redesigne vores undervisning efter det, håber jeg på, at I vil være med til, nogle af jer i hvert fald, som jeg foreslår lige om et øjeblik, at vi ikke idealiserer det, der var før. Fordi vi har aldrig haft perfekt undervisning, for det findes ikke. Det vil sige, det er, at hvis vi skal se på hybridundervisning, det virker, så skal vi have et socialt redesign, et epistemisk redesign og et teknologisk redesign. Det er altså de tre dimensioner, som jeg har kørt med før. Og hvis vi gør det, at vi indføjer IF-modellen fra før, en model over elevernes ressourceøkologi, den er inspireret af en forsker, der hedder Rosemary Lucan, som har lavet en model inspireret af, hvad hedder det, Vygotsky, hvor hun siger, det er først, når vi kan sige, kender eleverne så godt og kender til deres ressourcer og deres muligheder for at justere og gøre anvendelse af deres ressourcer, at vi kan lave en undervisning, der er tilpasset deres zone for nærmeste udvikling. Det kan vi gøre, hvis vi ser på, hvilke mennesker, hvis vi ser på figuren, så står der i det overlap mellem teknologi og social design, de mennesker, de har. Vi kunne kalde det netværk, men det lyder så, som om man skal bruge dem til noget. Men de mennesker, som vores elever har mulighed for at kontakte i forbindelse med etablering af et læringsrum, de er der. Så er der den viden, de kommer med. Den ved vi tit alt for lidt om, af min erfaring i hvert fald, og det er også det, som den litteratur, jeg har læst, den viser. Vi ved for lidt om, hvad eleverne i virkeligheden ved i forvejen, og som vi kunne inddrage. Og så er der redskaber. Det vil jeg give nogle eksempler på, først de redskaber. Her er to piger, som har fået den opgave, at de skal undersøge klimaændringer. De sidder, skulle vi forestille os, hjemme, og har fået den opgave af deres geografilærer, at de skal lave en iskerne, og de skal undersøge den her iskerne. De laver iskernen i deres egen fryser, det er deres redskaber. De skærer den over med deres far eller mors sav. De analyserer den og laver en rapport på baggrund af den iskerne, de selv har lavet i deres egen fryser. Det er en af de måder, som man kan sige, fagligt kan lade eleverne gennemføre et eksperiment med nogle af de remedier, de har hjemme i deres eget hjem. Endnu et eksempel, det er lige nu kørt på Facebook endnu en gang fra Henning Rommelund, et Google sheet, hvor han prøver på at samle det, han kalder corona energizers, altså midler mod virtuel træthed. Og der kan I se her, jamen i kemi, der kan de lave blåkål med noget afløbsrens, det tror jeg ikke, man skal spise. I biologi laver de påskæg, og i historie, der laver de sådan nogle kreaopgaver omkring imperialisme i hjemmet. Igen tre meget konkrete eksempler, der viser, at hvis vi ved eller har en forventning om, at vi ved, hvilke ressourcer eleverne har inde i, eller i deres hjem, så vil vi kunne lave nogle andre eksperimenter, som i virkeligheden inddrager de ressourcer. Den slanke unge mand på motionscyklen skulle eksemplificere et andet eksperiment, som jeg så ikke kunne få plads til i teksten, men at rigtig mange af os har motionsudstyr stående derhjemme. Det kan jo bruges i idræt selvfølgelig, men det kan også bruges i biologi og i fysik som udgangspunkt for forskellige eksperimenter. Så det at tænke i elevernes egne ressourcer, lige om lidt så vil jeg sige, vise jer et redskab til, hvordan man så kan,
kan sige, kortlægge de ressourcer, så det ikke er enormt krævende hver eneste gang. Denne her velklædte unge mand eller kvinde, eller midt imellem, skulle eksemplificere et andet eksperiment, som en af mine kolleger har lavet. Et eksperiment, der går ud på, at man skal finde ud af smerte i biologi, hvordan det opfattes psykisk i psykologi, altså tværfagligt samarbejde. I det samarbejde, der tog man et fryselement, eller det vil sige, man bad eleverne om hjemme hos sig selv at tage et fryselement i hånden. Det fryselement skulle de have i hånden i løbet af et kvarter lang foredrag, som de så skulle lytte til. Bagefter reflekterede eleverne over, hvad var det så egentlig for en oplevelse af smerte, og var vores smerteoplevelse forskellig? Oplevede vi det her forskelligt? Og den diskussion var langt mere, kan vi sige, præcis, end den underviser havde oplevet før, netop fordi man havde en oplevelse med det her fryselement, som man jo så kunne gå ud og hente i sin fryser, fordi man var hjemme og ikke på skolen. Mennesker, nu er det Søren Brostrøm, vi har her i baggrunden af den nydelige unge mand, ham har vi nok ikke kontakt til alle sammen, men hvis vi ser i Rosemary Lukens, trekant der, så er en af de ressourcer, vi har, eller en af de måder, vi kan aktualisere de ressourcer, vi har, det er, at vi kan tage fat i mennesker, som er mulige for os at nå. De mennesker, der er mulige for os at nå, det kan være eksperter selvfølgelig, det kan være forældre, det kan være hvem som helst, men det at få bevidsthed om, at der ligger en ressource i det hybride rum, hvis vi overskrider den der rent formelle læringskontekst, tror jeg er det vigtige, hun vil sige med det her. Så drages ind, mennesker, der kan drages ind i elevernes læringsrum. Praksisviden er den tredje dimension, altså vidensdimensionen i den trekant, jeg viste jer før. Den bliver særlig synlig i de her uformelle læringsrum. Green lavede tidligere på året, under den første nedlukning, et eksperiment, hvor alle de studerende blev sendt hjem, og så lavede de det, de kaldte et happy hour, hvor det ikke drejede sig om at lære noget, men hvor det handlede om at sætte sig ind i alt det, som teknologien kunne. Der er mange, der har lavet den fejl, siger de selv, når vi spørger dem, at de har gået direkte til det faglige. Altså, inden at man har fundet ud af, hvordan teknologien virker, prøver man på at presse noget fagligt igennem ud til eleverne. Der kunne man måske, eller det vil jeg foreslå, man gør, trækker sig tilbage og siger, at nu prøver vi bare at afsøge alle de muligheder, der ligger i den teknologi, som vi har for os. Altså, når Teams for eksempel er blevet opgraderet i dag, så husk at lege med det med eleverne. Hvordan fungerer de her breakout rooms, i stedet for måske, som jeg i hvert fald var tilbøjelig til, simpelthen begynde at bruge det fra dag 1. Den måde, man kan kortlægge på, er meget, meget simpel. Jeg har bedt over 100 elever rundt på de her tre gymnasier, jeg nævnte før, om at tegne deres, i en specifik læringssituation, deres ressourceøkologier. Altså, hvilke venner havde de kunne bruge, hvis de skulle lære noget bestemt? Hvilke materialer havde de kunne bruge, hvis det var, de skulle lære noget bestemt? Forestil jer for eksempel at spørge dem, jamen, hvis I skal lære kinesisk, hvem har I så at gå til? Hvilke YouTube-kanaler kunne I forestille jer? Hvilke naboer har en forbindelse i Kina? Det er meget lavpraktisk, men det at få kortlagt det tidligt viser også en interesse for eleverne. Og I sagde selv før i den her ordsky her, at nærheden var noget af det, som var allersværest at få etableret. Og det er jo noget af det, der kan hjælpe, at man interesserer sig for deres egne ressourcer. Så inddragelse af elevernes samlede ressourceøkologi, både få deres viden, de mennesker, de kender og har adgang til, og de redskaber, de har helt praktisk, ind i henholdsvis det epistemiske design, det teknologiske design og det sociale design. Det er det, som folk som Galrow og Goodyear, som jeg nævnte før, som har lavet mange undersøgelser af det her, de anbefaler, at man faktisk gør selv på universitetsniveau, som er deres fokus. Og hvis eleverne selv står for det, så kan det måske også lette vores arbejde. Hvis vi underbygger det lidt med et citat fra Dewey, som altid er god for et godt citat her, så kan vi sige, at vi uddanner aldrig direkte, men indirekte gennem omgivelserne. Og det er jo lige præcis den kontekst, vi taler om her. Om vi tillader tilfældige omgivelser at gøre arbejdet, eller om vi designer omgivelserne til formålet, det gør en stor forskel. Så vi bliver altså fra at være undervisere i et klasselokale til læringsdesignere i et hybridt rum, hvis vi følger den strategi. De store cirkler omkring socialt design, epistemisk design og teknologisk design kan også
beskrives på en lidt anden måde. Her er en undersøgelse fra Korea, hvor at de har, fra Kina, hvor de har haft over 42.000 kinesiske studerende til at gå igennem virtuel undervisning. Og der siger undersøgelsen her, særligt dialogbaseret undervisning var resultatet overraskende, at de studerende ikke vurderede hverken kvaliteten eller udbyttet som dårligere end ved traditionelle ansigt-til-ansigt-diskussioner. Det faglige fokus forblev i højere grad fagligt fokuseret. Og det med fokus på det faglige er noget, der går igen i en hel del undersøgelser, altså at i stedet for at skulle navigere socialt i en masse sådan meget besvindelige sociale sammenhænge, så får et hybridt læringsrum en mere faglig karakter, der ikke forstyrrer så meget. Det kan det måske gøre i hvert fald. Den næste del af social design har jeg været inde på, den med, at man kan bruge breakout rooms. Der skal man så huske, og det gør I sandsynligvis også allerede, men det at lave meget klare housekeeping rules, altså hvordan rækker man hånden op, hvornår ser jeg, at du markerer, hvordan afbryder man alle den slags ting, og om man har slukket eller tændt skærm. Den slags detaljer ligger der mange manualer for, og det vil jeg ikke gennemgå her, men det at have klare housekeeping rules er en aflastning rent psykisk af underviserne, har det vist sig. Og det er måske hårdt en enkelt gang, men så skal de også bare vedligeholdes. Bodyordninger, hvor hver enkelt elev er ansvarlig for en anden elev, er en anden metode. Og så de her happy hours. Og så var der lige det billede, som jeg fandt i går, altså at i dag, eller det vil så sige i går, blev det her med breakout rooms også det tilgængeligt i Teams. Det har det jo været i Zoom i rigtig lang tid. Og igen noget, som gør det lettere for underviseren at gå ind og ud og generere nogle breakout rooms på forhånd. Hvis vi går ned til den tredje af cirklerne, det epistemiske design, der er der en grundlæggende model, der er brugt rigtig mange steder, både på Københavns Universitet og på flere professionsskolerne, som er Daniel Lars' Conversational Framework. Det ser en lille smule indviklet ud her, og derfor så har jeg prøvet at pinde det lidt ned i en lille quiz eller en lille opgave til jer. Og det jeg gerne vil have til, det er at rangordne de her seks forskellige læringstyper, hvor at der er tilegnelse, hvor man læser, lytter eller ser som den første. Der er det at undersøge, for eksempel at gå på opdagelse, gå på nettet, lave interviews selv. Der er den tredje med at producere, for eksempel bruge viden til at skabe et eller andet. Det kan være en planche, det kan være et multimodalt udtryk, som de skal lave i pædagogikum i år. Diskussioner, dialoger, debatter, lære igennem det. Eller kollaboration. Og I må meget gerne gå ind på menti.com og trykke 94 58 16 4 og prøve at rangordne de seks dimensioner, som i virkeligheden udgør det, som Daniel Lars siger, at den gode underviser, som hun kalder det, næsten altid har inde i hver af sine lektioner. Og der er pointen, at hvis vi kortlægger, siger hun, hvis vi kortlægger hver vores lektion, eller prøver at gøre det bare, så kan vi se, at man måske, eller jeg har i hvert fald personligt en tendens til at have nogle ganske bestemte forkærligheder for en enkelt eller to af de her læringstyper. Hvis man har de seks læringstyper, for eksempel i et spin, som hun også bruger, så kan man se, hvor stort et areal i det her spin, der udgør sig af de forskellige læringstyper, og blive bevidst om, at variationen den kan sådan set etableres på andre måder, end kun sådan, som man plejer. Godt. I skal lige have et halvt minut til at prøve at arrangere. Tag og prøv det, om ikke andet så får en øvelse i hvordan at Menti virker som redskab, for det er klart, det er de redskaber, jeg synes, der virker bedst til at aktivere.
Jeg er rigtig glad for, at det ser ud til, at alle de her forskellige læringstyper bliver valgt, sådan som I rangerer det. Der er ikke et, der slår ud som det absolut bedste. Og det viser jo lige præcis, at det er den her variation. Og det er sådan, at i hvert fald Daniel Lollar taler om hybrid undervisning, at vi formår at inddrage dem, der ikke er til stede fysisk, ved at vi varierer og gør dem til en ressource. Og det synes jeg også, det er nu, skrev de på chatten her for lidt siden, at jeg kommer til at tale om virtuel undervisning. Og man kan sige, der er jo et virtuelt element i det, og der er nogen, der sidder derhjemme og opfatter det som om, at de er på virtuel undervisning. Men der, hvor det bliver en hybrid, er jo der, hvor vi kobler og gør, kan man sige, begge dele til en ressource for hinanden og skaber noget nyt, så det ikke bare er det samme, som hvis det var, at alle var hjemme eller alle var til stede. Det er der i det hybride ligger, sådan som jeg ser det. Hvis vi springer videre til den sidste dimension her, det teknologiske design, så er det måske det, der gør allermest ondt, fordi der kommer økonomi ind i det. Vi kan se på billedet her, hvordan at et klasseværelse, som skulle etableres for at understøtte dannelsen af de her hybride læringsrum, at det måske skulle se ud. Der skulle være en fin skærm, og læreren skulle have sin egen skærm, og der skulle være elever, der kunne se til nede fra bagerste række. Det ser dyrt ud. Spørgsmålet er selvfølgelig, om vi skal lave samme fejl, som vi lavede med whiteboards i mange skoler i hvert fald, at lave kæmpe investeringer. Det synes jeg selvfølgelig ikke, vi skal. Det handler ikke om at allokere en masse ressourcer til teknologi, men det handler måske om, at vi er opmærksomme på, at for eksempel sådan noget som blikretning betyder rigtig meget for den oplevelse af nærvær, som den enkelte elev har. Hvis jeg har selv været for nylig til et 3-dages kursus, hvor det eneste vi så, det var sådan det nederste af oplægsholderen. Og det giver jo ikke en følelse af, at man er velkommen i undervisningen, eller at man har værdi. Desuden så bliver der heller ikke rigtig set, når vi markerede os, der var med online. Så man kan teknisk styrke den her hybride dimension ved for eksempel at sætte en tv-skærm op på bagvæggen i klasselokale, eller som minimum at have blikretningen ned mod dem, der ikke er til stede fysisk, men er til stede online. Et sted, man kan gå hen for at se, hvordan at det kan sættes op og konfigureres, det er Cornell University, som har nogle fantastiske både videoer og instruktioner, sådan step guides, til hvordan man kan få hybrid undervisning til at fungere. Og det er måske et af de steder, jeg vil gå hen, hvis det var, at teknologisk skulle få det, altså få det tekniske design til at virke. Noget andet, man kan gøre, er at gøre det, som jeg har prøvet på at vise jer i dag i det her oplæg, at inddrage få, men velvalgte, kan man sige, softwareløsninger. Det er som Mentimeter, jeg har kørt hele præsentationen på i dag. Man kunne finde mange, mange andre. Jeg læste lige efter sommerferien et udpluk af de TUP-opgaver, der er blevet skrevet fra marts til april sidste år. Og Mentimeter, Nearpod, Socrative, Tricider, mange, mange af de læringsapps var noget, som de pædagogikumkandidater, der havde været under den første, kan vi sige, panikfase, de havde grebet ud efter. Så at sætte sig ind i nogle få, men gode og fleksible digitale værktøjer, er i hvert fald noget, eleverne er meget glade for, er erfaringen fra pædagogikum, skriverne. Jeg har også summeret op alle de muligheder, som jeg har kunne se i litteraturen og i mine egne undersøgelser, og der er igen de tre design-dimensioner, og så hvilke muligheder, der ligger ind under dem. Den eneste, jeg ikke har nævnt, og som måske i virkeligheden er den aller vigtigste, det er os selv. Altså, at vi skal væk fra en nulfejlskultur. Og det med at turde kveje sig, det at turde gøre nogle fejl, bliver meget, meget lettere, hvis man for eksempel bruger sådan en happy hour social teknik, hvor at man siger, at reglen er, at vi skal fejle, vi skal begå alle fejlene, vi skal finde ud af, hvad kan det her system. Og først når vi har afsøgt alle grænserne for det sammen, elever og lærere, dem der er til stede og dem der er andet sted, kan vi gå videre. Så altså, kan vi forestille os sådan en postdigital hybrid didaktik? Og det tror jeg selvfølgelig godt, vi kan. Jeg er ikke enig med vores GL-formand, fordi parallel undervisning kan ikke lade sig gøre,
Men hvis vi linker det sammen og lægger noget af ikke bare ansvaret, men også tager fat i de ressourcer, som eleverne har derhjemme, så tror jeg, det kan være. Men det tager tid. Det tager specielt tid i at stoppe op. Altså for eksempel holde nogle flere pauser i løbet af, som vi har 90 minutter, og nogen har 120 minutters lektioner. Så husk at holde de pauser, der skal til, for at det kan lade sig gøre. Og måske gå væk fra at se på pensum, men på læringsdesign i stedet for. Der var en af mine venner, der tidligere på dagen summerede op, at gennem de tre dimensioner, de tre designdimensioner, skal der fokus på relationer, rammesætning, variation, og så de her hjernepauser. Hjernepauserne er de vigtigste for os alle sammen. Vi lærer ikke af erfaringerne, vi lærer ved at reflektere over erfaringerne, som Dewey han meget pragmatisk sagde. Så først når vi tænker over, hvad vi egentlig har været igennem, og får tid til at tænke over det, vi egentlig har været igennem, og det bliver vi nødt til at gøre sammen, så kan vi måske etablere noget andet. Før vi går til spørgsmål, kunne jeg rigtig godt tænke mig, at I formulerede en sætning om, hvad I har fået ud af det her webinar, og måske også eventuelt et enkelt godt råd til, hvordan at fokus kunne komme hen imod noget hybridet i stedet for parallel undervisning. Så spring ind igen på menti.com og tryk 94 58 16 4 og kom med jeres sætning. Og mens I gør det, så er der tid til spørgsmål. Ja, så er vi klar til spørgsmålsrunden, og I har været rigtig gode til at stille en masse spørgsmål i chatten, så jeg tager dem ikke lige i rækkefølge, men jeg tager alt det, jeg har fået skrevet ned. Hvis der er noget, jeg har glemt, så skriv lige i chatten, så skal jeg nok sørge for at samle op. Nogle spørgsmål har centreret omkring dataindsamling, så hvordan har du benyttet primære data, og hvilket skoleniveau er dataen indsamlet fra? Ja, jeg har lavet flere forskellige undersøgelser, og som sagt, mit primære data for det, jeg har hørt i dag, det er sådan set et litteraturreview, som jeg har skrevet over den forskning, der eksisterede, og den, der er kommet i løbet af året. Det er sådan, der er lavet mange undersøgelser af jeres, altså for eksempel vores fagforening har lavet en undersøgelse af, hvordan at fjernundervisning har fungeret, og det er ikke, fordi det er det samme som hybrid, men det har jeg gået ind og prøvet at sortere ud i og bearbejde i forbindelse med undersøgelsen af hybridundervisning. Men ellers så har jeg været ude og besøge de tre skoler tre gange og har bedt eleverne om at bearbejde deres egne data og deres egne læringsstrategier i forbindelse med overgangene mellem først det rent virtuelle, så noget hybrid tilbage i det fysiske og så igen til noget hybrid. Så de overgange har jeg undersøgt. I kan gå ind på det tidsskrift, der hedder Læring og Medier, der udkom i går en artikel, jeg har skrevet om det, hvor nogle af de her data og metoden er meget detaljeret fremlagt. Ja. Næste spørgsmål drejer sig mere om ordet hybrid læring og hybrid undervisning. Der er en, der siger parallel undervisning. Er det ikke et bedre ord? Og så er der en anden, der siger, er hybrid læring ikke det samme som blended learning? Og det er jo noget af det, som man diskuterer rigtig, rigtig meget, hvor man siger, blended learning bliver oftest beskrevet som, at man har noget undervisning on-site, altså har alle eleverne on-site i klasseværelse i en periode, for eksempel en dag, en introduktionsdag,
og så er de hjemme i en lang periode, hvor de så arbejder virtuelt og kommer tilbage for eksempel til en afslutning. At det kunne være blended learning. Det behøver det ikke at være, men hvis man går videre og siger, at vi gør den del, hvor vi har både elever hjemme og til stede i klasseværelset, til et læringsrum, hvor vi udnytter de ressourcer, der er i begge rum, så bliver det jo noget nyt. Så bliver det jo ikke bare, at vi er enten her eller der. Så bliver det etableringen af et nyt hybridt rum. Det er det, der er forestillingen. Ja. Godt, vi går videre. Så er der nogen, der snakker om det her administrative med at sørge for den variation, som du snakker om, der er vigtigt for eleven. Om det ikke kræver rigtig meget logistisk administration. Hvad er din fornemmelse af det? Altså, nu afhænger det her selvfølgelig også lidt af, hvilket fag man underviser i, vil jeg tro. I min egen fag synes jeg efter en tilvænning, at det har været faktisk lettere, fordi jeg kunne overlade noget ansvar til eleverne. Og det, igen, det afhænger så også af, hvilke elever man har, men det gør det jo altid. Så for eksempel det at tage fat i nogle ressourcepersoner, eller få nogle eksperter ind, er ikke mere krævende, og har egentlig ikke større logistisk krav, end det havde, da i hvert fald jeg underviste, ganske almindelige klasseværelse. Men det er ikke noget, jeg har set undersøgelser af, så det kunne være rigtig spændende at gå dybere ned i, om logistikken i sig selv er en hindring. Ja, så er der noget snak om med brug af platforme, og, hvor det er, der står her, der er ulighed i forhold til de forskellige lærers brug af platforme, men også elevernes adgang. Og nogle gange kan det være problematisk, at tingene ikke virker. Der er også noget snak om brug af kamera. Der er nogen, der udtrykker bekymring ved at lade sig optage, altså bruge det flip classroom-principper, også elevernes brug af kamera. Hvad er dine erfaringer der i det hybride undervisningsrum? Jamen, for det første lige tage det med flip classroom, som jo heller ikke, kan man sige, på den måde er hybrid undervisning, fordi den jo er mere en organisering af, at man gør det modsat af, hvad man plejer, altså lade eleverne måske for eksempel se en video derhjemme, og så lave opgaver på klassen. Så flip classroom er jo bare en af mange, kan man sige, læringsmetoder, som man også vil kunne bruge i etableringen af hybrid læringsrum. Det med adgang til kamera, til ordentlig lyd, det undrede mig, da jeg var ude i november, at det stadigvæk var et stort problem. Men der er en ulighed, det er der ingen tvivl om, i adgangen til de her teknologier og ressourcer. Man kan så sige, for eksempel det med, hvordan man bruger mobiltelefoner. Der er flere lærere, der har fortalt, at det at lave en walk and talk, hvor eleverne har deres mobiltelefon med og viser de ting, som de kommer forbi, for eksempel i historie, at tale om monumenter, det kan man sagtens gøre, fordi alle eleverne stort set har velfungerende mobiltelefoner, og så må man gå derover på. Men det er i hvert fald en overraskelse for mig, at det var så relativt mange, der havde den udfordring. Det er ikke noget, jeg har løsningen på. Ja, og så er der et spørgsmål om, netop når man kører den her virtuelle undervisning, og der er nogen, der er på derhjemme, at der er en, der udtrykker, at personen synes, at så går undervisningen går virkelig hurtigt for eleverne. At man får ikke lige afbrudt på samme måde, som man måske gør, hvis man er sammen fysisk. Nej, og man kan sige, at et af de helt generelle råd, der er, men det er uanset, om det er hybrid undervisning, eller om det er virtuel undervisning, eller om det er on-site undervisning, det er jo, at for eksempel, når lærere spørger om noget, der taler vi simpel spørgeteknik, at man så lader dem summe. Det kan man også gøre, hvis man har faste breakout rooms, så snart at læreren har spurgt om noget, så får eleverne et minut måske til at summe i deres små breakout rooms, og så bliver de kaldt tilbage igen. Det kan automatiseres relativt let, i hvert fald i Zoom, og jeg vil også tro, det kan i Teams nu. Et andet spørgsmål går på det, du også snakkede om, omkring den her nærhed, at den er rigtig vigtigt, selvom man egentlig ikke er i det samme rum fysisk. Og der er spørgsmålet, jeg mener, der bliver været mere fokus, læst tid til relationen mellem lærer og elev, da der i dag ikke er meget tid, og det gør det endnu sværere at planlægge noget undervisning, som er muligt for eleverne. Så hvordan gør man det med begrænsede lærerressourcer, og så ud over det, at man ligesom har eleven i det her hybride læringsrum, hvor de er to forskellige steder?
Jamen, der må jeg ikke ty anden til det, som mange har snakket om de seneste dage, at en eller anden form for civil courage eller civil ulydighed er nødvendig. Vi bliver nødt til at stoppe op og sige, at vi har nogle andre ambitioner. Vi har ambitioner, og vi har ambitioner om, det skal være så godt som muligt, men det er klart, tingene, det er både det at lære nyt, og både for eleverne også, det at lære nyt tager tid. Vi bliver nødt til at tage den tid ud, og så for eksempel lave længere summegrupper i breakout rooms, når det er sådan, at vi underviser. Det bliver uudholdeligt, hvis læreren skal være så meget på, som vi ville være, hvis det var sådan, at det havde været klasseundervisning i en hel del tilfælde. Og det var egentlig det, der var min pointe med at sige, at som minimum de, hvad hedder det, 6 forskellige læringstyper skal i sving i langt de fleste timer, fordi det kræver noget andet, når vi er delt op, eller alle er med virtuelt. Ja, og så er der nogle spørgsmål, der går meget på det her konkrete, nogle konkrete øvelser, nogle konkrete eksempler. Der er en, der spørger, hvordan spiller hjemmeaktiviteterne, iskerne, kolonieksempler sammen med det, der samtidig foregår i klasserummet, og nogle andre, der efterspørger nogle flere eksempler på forløb, hvor eleverne arbejder med hver deres område eller opgaver. Så sådan noget til at tage med helt ind i undervisningen. Har du nogle flere eksempler på det? Altså, der er også i de Facebook-grupper, som jeg i hvert fald er med i, er der massiv deling både af forløb og af øvelser. Så det vil være fantastisk at få dem samlet sammen, og det kunne man måske spørge forlagene om de kunne være med til at samle dem sammen. Jeg vil sige, mange af de relativt små øvelser, som I så der med blokhål og idrætscyklen og så videre, altså der melder eleverne jo tilbage ind i det fælles digitale rum, som der så er i lige præcis de øvelser, og kommer med et produkt. Altså i min egen undervisning bruger jeg mere og mere, at eleverne kan man sige, kommer med et produkt i form selvfølgelig af en præsentation eller af en løsning af en artefakt, altså noget, de har skabt selv, noget, de har formgivet selv. Så det at pendulere mellem deres fysiske rum, for eksempel derhjemme eller i klasserummet, og så det fælles digitale rum, er noget, jeg synes, det er næsten hver eneste lektion, man skal have begge dele i sving, sådan at der bliver en hyppig afrapportering eller en hyppig tilbagemelding, også sådan at vi ved noget omkring, hvad eleverne har lært. Ja, så er der et spørgsmål til en af de der konkrete øvelser, du nævnte, der hedder Happy Hours. Ja. De fleste af os tænker jo nok lidt på noget andet end det, du nævnte. Men nej. Kan du prøve at forklare, hvad det er helt nøjagtigt, der menes med Happy Hours i undervisningen? Ja, men det er faktisk nok det, I tænker på, for der var faktisk spiritus indblandet, men det var jo også voksne studerende det her, det kan være, at vi ikke skal ud i det. Men Happy Hour er beskrevet i en artikel af Green her fra juli, som faktisk er enormt sjov, fordi den netop er meget konkret på, hvordan gjorde de. Og det med, at hver skulle tage deres yndlingsalkohol og skænke sig et stort krus af det, og så skulle man fortælle, hvad man havde fundet frem, sådan at de lærte hinanden at kende på det her hold. Det var 50 studerende, som sad og fortalte lidt om sig selv ud fra, det var så alkohol det her, ikke? Men det glædelige ved, eller happy hour-delen i det, var den her med, at man skulle skifte baggrunde, for eksempel sige, hvor kunne jeg godt tænke mig at rejse hen, hvis jeg kunne. Så skifter man baggrund til det og taler ud fra det. Og man laver alle de forskellige funktioner, som man så havde i lige præcis det konferenceværktøj, dem afsøgte man under indtagelse af alkohol. Så jo, det var en happy hour. Det her, det er så ikke happy hour helt på samme måde. Der er en, der spørger til, at der er persondata eller etikproblemer i at formidle, streame optagelse af elever og lærere. Er det noget, man skal være opmærksom på, når man kører hybridundervisning? De aftaler, man har på skolerne, og hvordan at I gør på den enkelte skole med at streame og optage eleverne, der tror jeg, I skal spørge den lokale ansvarlige. Altså, der er jo en grund til, for eksempel, at dengang I så det lille klip på 30 sekunder med elever, der var det lavet som tegnefilm. Og det er jo noget af det, man kan gøre med, at man kan maskere, hvis det er til ekstern brug, kan man maskere, sådan at de ikke, kan sige, er personhenfører data. Men der er klart en problematik omkring det. Ja, og så tror jeg, at vi er ved at nå til sidste spørgsmål, hvis ikke lige der kommer nogen ind. Der bliver også snakket lidt i chatten om sekvensering. Altså, der er flere af jer, der snakker om, hvordan I gør, at det måske, når man kører hybrid eller man kører virtuel, man skal overveje en lidt anden form for sekvensering. Måske kortere sekvenseringsfrekvens, eller undskyld, sekvenseringsmoduler. Hvad er din holdning til det, eller erfaring med det?
Jamen, der er et godt råd, der går igen i al den forskning, jeg har læst, det er tydelighed. Og det er selvfølgelig lettere sagt end gjort. Men kan man sige, længden af sekvenserne handler meget om, hvilken elevgruppe man har, eller hvilke læringsstrategier de elever har, som man har med at gøre. Men det, at sekventeringen er tydelig og forståelig. Mange af de elever, jeg har talt med, reagerer negativt på usynlige læringsmål. Og det er ikke for, at der skal gå John Hattie i den, men det at være endnu mere tydelig omkring, hvad er målet med den øvelse, vi laver nu? Hvorfor skal du lave den? Og så at sætte en bagkant på, som er meget tydelig, så man ikke sidder efterladt derhjemme eller i breakout room. Det er nok det allermest tydelighed omkring rammerne. Endnu mere. Ja, og så den aller sidste ting, det er, at der bliver spurgt til titlen på den green artikel om happy hours. Den kan jeg lige lægge ud i chatten. Godt. Så, ja. Den ligger Morten ud i chatten lige om lidt. Det er Calvaro og Green, der har lavet den, så den er let at finde. Super. Jamen, så er der ikke flere spørgsmål, og vi vil gerne sige tak for i dag, og vi er glade for, at I så med. I vil som sagt få tilsendt optagelsen og Mortens slides. Ha' en god dag.